svar på. Men nu vil jeg hente vores deltager! Det er det første. Så er det første deltager, som er Emilia. Så vil jeg ellers med at svare på de spørgsmål, vi aldrig skal svare på. Gæt Jensesbø. Hun er en stor over, ikke? Wow! Vi er velkommen til vores sidste deltager. Velkommen til quizzens første del. Svar i kassen. For at vores deltagere her, de skal kunne svare på spørgsmål, som er stillet, så har de nogle lyde, de skal komme med, så jeg ved, hvem det er, det ligesom er det første. Det, der gælder om, det er, at de skal have så mange kasser som muligt. Og vi vil starte med at høre din lyd. Blop. Vores publikum kan ikke høre, hvad du siger. Blop. Kan du sige noget her? Blop. Ja! Og Emilia. Og vi tager den lige en gang til. Stop. Pause. Ja, dagens tema i dag er, som I nok ved, Jenses bøfhus. Dagens første spørgsmål, det handler om omværtsmodellen. Er I klar? Hvilke ekstra faktorer har været med til at påvirke Jenses bøfhus de seneste par år? Ja, Emilia, du var hurtigt. Hvad er svaret? Massen. Det bliver du simpelthen nødt til at uddybe. Hvis du kan uddybe det lidt bedre, så får du 2 podcaster. Altså, det eksterne faktorer massemeter har været med til at påvirke Jensens bøfhus på den måde, at de har haft rigtig, rigtig dårlig omtale omkring sourcetemperaturer og deres smiley'er og sådan noget. Så medierne har været med til at påvirke det. Ja, og vi giver en stor hånd til Emilia, som er fra 2. Og fordi du er så god, så får du lige en ekstra god. Yes, vi fik svaret på det første spørgsmål, men Shub havde ikke rigtig så meget at tilføje, så har du noget at sige til spørgsmål 1. Blop, det har jeg. Hvad har du at sige? I omverdenen lidt eksterne, så har vi også politisk lovgivning, hvor man kan sige, at Fødevarestyrelsen har været ude efter Jensens bøfhus. For eksempel det Emilia sagde med sourcetemperaturen, så er det skabt en stor kritik, for det er ikke bare en kunde, der har sagt det, men det er de politiske kontrollører, der har sagt det. Så det har haft en stor effekt, og det er blevet kritiseret på den måde. Det er nemlig helt rigtigt. Jeg synes, at du fortjener en af de store kasser. Ej, snyd. Der er ikke noget at snyde. Og det er fordi, at Shub har uddybet spørgsmål på en rigtig acceptabel måde. Så værsgo, den tæller på 10. Hej og velkommen efter en kort pause. Vi har nu spørgsmål 2, og det drejer sig om det spørgeskema, der bliver udleveret efter gæsterne forlader Jensens bøfhus. Hvad kaldes det? Stop! Så er vi igen 1, 2, 3. Emilia? Det er et kvantitativt spørgeskema. Det er lige netop det, det er. Kan du forklare publikum, hvad det betyder? Ja. Hvad er det? Det er fordi, at de spørger sådan der om spørgsmål. Er det derfor? Har vi andre bud? Har vi andre bud på en kasse? Ja, fordi du ikke har uddybe det ordentligt, så får du kun en lille kasse. Ja, hvad siger du? Jeg siger, det er kvantitativt spørgeskema. Det er ikke et dybdegående interview, men det er et spørgsmål, du sagde med dig. Jeg synes, vi skal give Shub en klap for det der gode svar, og du får lige en kasse her. Og så 20 kasser.
færre og færre danskere bruger penge på restaurantsbesøg. Men hvad har Jensens Bøfhus så gjort for, at gæsterne stadig kommer på besøg, og folk stadig bruger penge på deres mad? Emilia? Altså, jeg mener, at det går i deres branding. Fordi at de brander sig på høj kvalitet, men til en billig penge. Så folk de tager på Jensens Bøfhus, fordi at de simpelthen er overbevist om, at det er billigt. Det er billigere end Men det er jo mange. Hvorfor tror du, at... Også fordi, at de egner sig måske ikke sådan lidt mere til familie, eller familie. Nej, kan man sige familie med familie. Børnefamilier. Egner sig måske bedre til, mere til børnefamilier, og jeg tror, at det er dem, der er hårdest ramt af krisen i forhold til måske. Hvorfor tror du det? Fordi at det er dem, der har udgifter på blæder. Er der andre årsager? Anden årsag til forhold til blog, det er bare diskussion for. Det er i forhold til Jensens Bøfhus, de har gjort nogle ting for, ligesom Emilie snakker med branding, så det de siger, det er store bøffer til rimelige priser, men det er noget folk, de forbinder med dem, så det branding kan lykkes. Det positionerer sig som, først at de bliver positioneret så af forbrugeren. Så har vi så sat priserne ned også, så flere kunne komme, så de har fået mange af deres forbrugere, som har fået mindre penge til at komme med det, fordi de selv har sat priserne ned. Så var de to komme. Er der flere? Ja, der er flere. Vil du stå? Ja. Okay, så det de også har gjort, det er, at takeawayen, den er... Der er flere, der køber takeaway, så det er noget, der også er sket i omverdensmodellen. Den eksterne kulturen er blevet op i blandt forbrugsvælgerne. Så der er flere, der køber takeaway, og det er noget, Jensens Bøfhus satser på. Det er sådan med restauranter for takeaway, samt at de kan møde supermarkederne med supermarkedsprodukter. Er der flere? I skal tænke på, at der er kasseudspil her. Og lige nu, der står den i hvert fald 7. Er der flere bud? Hvad med publikum? Hvad siger I? Og så også se, at Jensens Bøfhus også har succes, fordi de sidste 3 år har vækstet, også i forhold til deres konkurrenter. Så de har taget nogle strategiske flåder. Og hvad er det? Eksempel, det kan være, at de markedsfører så meget, og det, ligesom Emilie sagde, det var, at det de markedsfører så noget, det er folk, så de har haft en god branding med det. Skal vi samtale? Hvad får jeg så? Jeg er nødt til kassen. Så. Vi kigger lige her, Hvis vi smider op i der, så bryder vi os op. Vi kan tydeligt se, at vi ikke er inde i kameraet, men vi kan tydeligt se, hvem det er, der har vundet. Nej, det skal man ikke. Okay. Jeg synes, at vi skal lave en lille trommevirvel. Og så har vi en vinder, og vinderne skal ikke blive mig. Og vi siger tak til vores dejlige kameramand her, Sang Lang. Ja, så kan du sige... Og velkommen til Svar i kassen. Vi har en masse svar, eller en masse spørgsmål, som vi kan få svar på. Hej og velkommen tilbage efter en kort pause. Som I nok ikke ved, så bliver der delt nogle spørgeskemaer ud på jer. Mere til familie, eller familie. Jamen, jeg siger det, jeg siger.
skal uddeles point jo.